Hej alle sammen og velkommen til den 7. december. Og I har en pakke. Og i dag, der pakker vi den fandme op udenfor om natten. Det eneste jeg mangler lige nu, det er bare Rokke, men han skulle lige på toilet. Det valgte han lige først at sige, da vi gik udenfor. Så han er på toilet lige nu, og så venter vi egentlig på ham. Og så kan vi gå ned og pakke gaven. Hej. Men i dag er der simpelthen vindstille, så derfor tænkte jeg, at vi kan komme ud og gå en lille tur. Og så inviterede jeg Rokke med, og så har vi tænkt os at gå hvorhen. Vi skal ned til havnen. Det skal vi lave ned på havnen. Vi skal pakke den af gaver. Den måde vi kommer ned til havnen på, det er at vi går over den nye bro, som er lavet. Og vi alle sammen er blevet enige om, at den ligner en speciel bro for et specielt spil. Hvilket spil, Rocky? Det ved jeg ikke. Ved du ikke det? Nej. Var du ikke med til at snakke om det? Nej. Ej. Så er vi oppe på broen, og hver gang man går herop, så tænker man altid på, at det er mega future-agtigt. Og det ser sgu egentlig også ret future ud. Sygt HD. Sygt HD. Den er sindssygt nøjeren, især hvis man har højdeskræk. Og lige kommer til at kigge ud over kanten her. Og det havde nødtur, hvis min captain faldt ud over. Ellers er der bare tog hernede. Max Future. Lige nu der sidder nogen derinde, som er mega nøjeren ude. Det eneste sted, der er tændt. Illuminati. Mega Future bygning. Nå ja. Jeg ved ikke, om I kan se det, hvor vi er på vej hen til lige nu. Men vi er simpelthen på vej ned til havnen. Og det er sindssygt. Jeg skulle lige til at sige smadret hyggeligt. Det plejer jeg aldrig at sige. Det er i hvert fald mega chillere nede på havnen. Så der skal vi lige ned, og så kan vi sidde og pakke den her op. Og så kan vi rigtig lige hyggesnakke. Ja. Yeah. Okay. What? Grønt. Prøv lige tænk, hvis det er sådan en skate-rampe eller sådan noget. Nede i vandet. Det kunne fandme være vildt. Det ville være det sygeste. Så H.C. Andersen. Er det ikke H.C. Andersen, der ligger nede i vandet? Hvorfor fanden er han der egentlig? Det var et eller andet med, han blev lavet som sådan et kunstprojekt. Og så ham kunstneren, han fik aldrig penge nok til at færdiggøre det. Så blev han bare sur, og så satte han det dernede. Er det rigtigt? Jeg tror, jeg ikke bruger det, hvis det ikke er rigtigt. Nej, okay. Der er mega stille og roligt hernede på havnen, og så er der også bare mega dejlig udsigt i. Udsigt i. Det er smukt. Ja. Fin og fin. Hvis der er nogen, der ikke har været hernede, så er der faktisk basketballbane og folk, der skater hernede og sådan noget. Og det var faktisk her, vi var i sommers, dengang vi var ude at sejle. Det var bare lige lidt længere ude, så kunne vi nemlig sejle derude. Var det ikke ude i havnen, vi sejlede også? Jo, det er sådan ude i havnen, sådan ude af shore-agtigt, et eller andet. Ja, og det var her, vi blev våde med vand og sådan noget. Våde med vand. Vi blev våde med ild. Så er det blevet gavetid, og jeg glæder mig fandme til at se, hvad det er, for det er sådan lidt en blød pakke. Hvad tror du, det er? Strømme, det er sygt godt bud, faktisk. Ja, ikke? Underbukser, måske. Underhaks. Vil du pakke den op? Fuck, det er spændende. Jeg håber, der er noget frøder, så vi kan dele det. Det vil være det sygeste. Det vil fandme være noget blødt frøder også. Fuck, det er så lang tid at pakke gaver op. Okay, skal vi vise det til kameraet, før vi ser det selv? Hvad er det? Er det handsker? Wine bottle decorations. Det er sådan nogle vine til vin. Okay. Så fik vi simpelthen jule wine bottle decorations. Jeg drikker godt nok ikke så meget vin og sådan noget, men det er da altid fedt at have til jul en gang, når jeg flytter hjemmefra måske. Hvis man ikke lige ved, hvordan man skal sætte dem på, så kan man altid lige tjekke her. Men i hvert fald tusind tak, at I så med, og jeg håber, at I nåede den her video, selvom den måske kom lidt sent ude, men det er sådan, det er. Vi har simpelthen fået dem her julegaver. Nej, det har vi ikke. I har fået dem her som den 7. december gave, og jeg håber, I nåede og så med. Så tusind tak, at I så med. Vi ses. Ses nok her. Hej.